Yeah, that's good. Og velfølgende. Og den er god, ikke? Rigtig dejlig. Og jeg var på en skåren oppe i Hillerød, oppe i industrikvarteret deroppe, ikke? Der ligger en oppe i Silvan deroppe. Står derovre, eller skulle de gå til nogle flere? Sådan nogle brød, der er rigtig dejlige, de er helt gule, du ved. Rigtig krydder. Og rigtig med kød i, du er ikke sådan noget... Eller i supermarked sådan noget. Nej, jeg tror jeg sgu ikke 20 eller sådan noget. Det er langt. It's like a party. Og de er rigtig... Og jeg var på her simpelthen, så det var faldet. Ja, jeg er ikke sikker lige nu. Nej, hvad er det skyldigt? Jeg har læst kortet. Det var en sådan kombination. Sorry. Det er spændende. Kom hen, din nummer! Ja, det er nummer. Ja, den er flot. Det er en koncertguitar til... Den er akustisk. Ja, den er mindre, fordi den kan sættes så den er beregnet til scenen. Den er ikke lige så stor i kassen som den almindelige. Hvad nummer guitar er det så for en? 3. Har du ikke flere? Altså en bass også? Jeg har 3 basser, 3 guitarer. Hvornår kører du så et tromsæt, så jeg kan få lov at komme ind og spille? Jeg kunne godt tænke mig, at det er lidt til